det er TV-avisen. Jeg er Katrine Dø, og jeg er jeres vært i dag. Vi skal starte på et interview med Bjarne Riis. Velkommen, Bjarne. Vi vil godt starte med at stille dig det spørgsmål. Hvad arbejder du som? Jeg er jo formand for den lokale Røde Kors-afdeling i Slagelse. Ja. Og jeg arbejder sådan set mest med organisationen af de frivillige. Ja. Arbejder I med tørkeramte områder, Bjarne? Ude i verden. Altså, vi gør det jo ikke herhjemme, fordi der har vi ikke rigtig sådan, så meget problemer med tørken. Men ude i verden, der arbejder vi meget med at skaffe vand til dem, som er blevet ramt af tørke. Ja. Så vi har altså nogle forskellige steder, vi har de her projekter. Ja. Hvilke tørkeramte lande har I så hjulpet? Vi har jo flere afrikanske lande, hvor vi arbejder med det. Etiopien, og vi har også Sudan, Sydsudan. Et af de mest fremtrædende. Vi har også i Kongo, har vi et projekt, hvor vi skal skaffe vand. Rent vand, men jeg sagt skaffe vand, det er ikke sundt at drikke. Så vi har altså nogle forskellige steder, vi har de her projekter. Ja. Er der ofte firmaer, som henvender sig til jer og giver et bidrag? Det er mere os, der henvender os til forskellige firmaer, ja, og beder om at få et bidrag. Ja, arbejder vi om. Hvad bruger I så de penge, I indsamler til? Med hjælp i udlandet. Hvor vi sender rigtig mange penge, næsten en halv million hvert år, ind til vores hovedkontor i København, som så sørger for at fordele pengene til forskellige katastrofehjælp og projekter rundt omkring med at skaffe rent drikkevand og den slags ting. Ja, det lyder interessant. Har I flere sådan organisationer i andre lande? Så har vi jo vores store organisation nede i Genève, nede i Schweiz, som er hovedorganisationen for Røde Kors. Ja. Ja, der mistede vi vist forbindelsen til Bjarne. Godmorgen til jer alle sammen, og vi ses senere.